alle kan finde ud af det. Det er nemt at betjene. Hej, jeg hedder Bettina, og jeg er klinikassistent her hos Din Tandlæge i Vandsbæk. Vi har haft planorder i 2 år. Vi har bygget til her, så vi har fået en ny afdeling, og det var der, vi indførte planorder. Fordelen ved planorder, det er jo, at vi har fået meget mere styr på vores lager. Vi har fået styr på, hvad det er for nogle varer, vi har. Og på den måde måske hele tiden kan få ryddet lidt op i de ting, vi ikke bruger så meget. Så det har givet et bedre overblik at have planorder her. Vi havde jo Tina og Tina inden for planorder til at komme og hjælpe os med at sætte det hele op. Så det var med at finde alle vores varer frem, og de hjalp med at putte i kasser. Vi var 4 i alt, der sad og puttede i kasser her, og de hjalp med, hvordan de synes at tingene ligesom skulle stå. Så det var jo en fordel, at det ligesom blev delt op i nogle emner, hvor det så var måske noget med kronebehandling og broer, noget med kirurgi, og borerne skulle være i skufferne og sådan noget. Så det har været super. Jamen, jeg tror, den største forskel er, at nu har vi et lager, og tingene står i kasser. Det er nemt at bestille varer. Man får de samme varer hver gang. Så der er ikke det med, at man lige pludselig får nogle andre ting, som vi ikke skulle bruge. Så det er ligesom kommet meget i systemet, og alle kan finde ud af det. Det er nemt at betjene. Jeg vil helt klart anbefale planorder til andre klinikker. Det er super nemt at gå til. Alle kan som sagt finde ud af at lige gå hen og scanne en kasse. Så der er overblik og fint system i tingene.